Hej og velkommen til en Kibernet's video. Denne video er muligvis lidt længere, fordi vi introducerer selve Kibernet's klienten og hvordan det fungerer i, hvad tankerne bagved den er. Det vil sige, at det kan være for dig, som er ny til Kibernet's. Det kan være for dig, som allerede bruger den gamle klient og måske er ganske rutineret i den, men skal se, hvordan den nye fungerer. Eller hvis du bare har brug for en opfriskning i, hvad kan der egentlig lade sig gøre, og hvad er det, vi kan. Så målet det er en overordnet introduktion. Vi vil senere komme med videoer omkring nogle mere avancerede feature i klienten, for dem det er relevant for. Først og fremmest så starter vi med et login. Det vil sige, at vi har et helt klassisk login-billede her, hvor man kan taste brugernavn og password, og så kan man sige, husk mig, så slipper man for at taste hver gang. På sigt er tanken nok, at langt de fleste skal overbruge sign-in med Microsoft. Det vil sige, at man bruger sit Office 365 login. Det vil sige det samme kodeord, som man bruger til sin almindelige computer eller til sin Office 365. Dermed så er to-faktor og authenticator-app og alt muligt andet smart, som man jo i forvejen måtte have sat op her, også det samme. Man skal ikke huske et nyt kodeord til Kibernet's. Så jeg siger sådan ind med Microsoft, og så kommer man og spørger mig, okay, hvem er du? Hvem skal logge ind som? Jeg skal ind som ham der. Og så er vi færdige her. Så bliver vi automatisk logget ind, når Microsoft lige har bekræftet, at vi er dem, vi giver os ud for at være, og så er vi nået til selve programmet. Den overordnede struktur af programmet er, som så mange andre, at vi har en række menupunkter heroppe, og hver af dem, der er der en række knapper nedenunder, det der hedder et ribbon. Her kan man aktivere funktioner. Det kan være listen af kunder, debitorer. Det kan være listen af de åbne salg. Det kan sådan set også være andre ting. Det kan være en udskrift for eksempel. Man går op herned og tager et kontotog. Så er der nogle helt andre sæt knapper som muligheder. Det kan også være importer og eksporter. Der er sådan set rigtig mange muligheder for her, hvad vi kan gå hen og gøre. Hvis vi ringer hen til det, som er de mest oplagte, de mest brugte, så er det trods alt det her med lister. Det er typisk en liste med en række oversigt over et eller andet. Det kan være kunder, varer, maskiner, alle mulige andre ting, man kan forestille sig. Og tanken er så, at ved at dobbeltklikke ind på dem, gå videre ind, så kommer man ind på detaljekort for det, vi snakker om her. Men som sagt, det kan være også funktioner, det kan være udskrifter, det kan være mange andre ting, vi ser her. Som det allerede ses nu, så ender det i forskellige faner her. Det vil sige, at alt efter hvad det er, man har åbnet op, så ligger de her i hver sin fane. Og hvis man for eksempel på debitoren har gået ind til en enkelt debitor, så ligger det i samme fane. Man kan springe tilbage ved at klikke på et tidligere knap. Men hvis man lukker den fane, jamen, så lukker man hele den bunke med både oversigten og billedet. Hvorimod hvis man går over til salgsoversigten, så ligger den herovre ved siden af. Der er jo nogle af de her ting, som man anvender oftere end andre. Og der er det jo helt oplagt, at for eksempel salgsoversigten, hvis man bruger den tit, jamen så er der en lille knap her, der hedder gem til desktop. Desktop, det er den første fane herovre, så hvis man klikker på den, så bliver den gemt herover, og vi er en af knapperne herover, som man nemt kan springe hen til den. En anden mulighed, det er at sige gem som favorit. Så kommer den herud i højre side, og det er også en anden måde på de ting, man bruger tit. En tredje måde, vi lige kan komme på, det er, at man kan højreklikke her, og så kan man lade det være en autostart. Det vil sige, at hver gang man starter klienten, så starter den automatisk med den her fane frem. Og hvordan vi så kan aktivere funktioner. Alle de her tabeller, det har jeg allerede sagt, man kan dobbeltklikke på dem, man kan også trykke 5, så går man ligesom et skridt frem, så går man ind til noget mere detaljeret. Men det er faktisk også sådan, man kan højreklikke. Der findes også en håndfuld andre funktioner, man har mulighed for her at pege på. Eller man kan gå ud under det, der hedder yderligere funktioner, hvor der så er de mindre oplagte. De mest oplagte er selvfølgelig på dobbeltklik eller højreklik, men de mindre oplagte ligger så herude, hvor man kan gøre alt muligt andet. Det meste af det her, alt på højreklik, alt på dobbeltklik, og nogle af dem herude, de kører på den post, der er valgt. Men lige præcis sådan noget som opsætning her, det går så ind i opsætningen for salgsfunktionen, og er dermed ikke bundet til den enkelte post, man har valgt, men er mere generelt. Men som udgangspunkt, så foregår det på den post, man har valgt. Når man så dobbeltklikker ind på et kort og kommer ind på det her tilfælde et kundekort, så er det igen på samme måde, at det mest oplagte, det er lagt hernede på en knap eller på en gemmastast, og resten findes herude i højre side under yderligere funktioner. Bemærk for øvrigt her, at mængden af knapper, der er synligt, styres jo både af den licens, man har, den rettighed, man har, og hvilke moduler, der er tilkøbt. Så det kan være meget forskelligt, hvad man ser her. Hele tanken omkring det her med et detaljekort for kunden, eller for varen, maskinen,
alt muligt andet, man kunne være omkring projektet, det er jo, at når man er gået ind på den her kunde, jamen hvis man så kigger på posteringer, tilbud, ordre, fakturer og priser, så er det den her kundes tilbud, ordre, fakturer og priser. Hvis man går herud under udskrifter, så man går ind og siger udskriv kontotog, så vil det også være den her kundes kontotog, man udskriver, hvorimod det vi tidligere gik op i udskrifter heroppe i den store menu, debitor, jamen så vil det være alle kunders kontotog, vi kan udskrive. Så det er sådan forskellen, hvis vi er nede på den enkelte kunde, så er det kundecentrisk, det vi ser. Og hvordan kan vi så tilpasse vores oversigt? Hvordan kan vi arbejde med vores oversigt? Jamen nu sidder jeg og kigger her for eksempel på listen over kunder. Der er ikke så mange i det her selskab, der er 182, det kan jeg se hernede i hjørnet. Men først og fremmest, så kan jeg højreklikke i den og sige, at jeg vil gerne have nogle andre kolonner. Det vil sige, at jeg kan fjerne kolonner, eller jeg kan tilføje kolonner. Det er noget, man gør på bruger. Det vil sige, at jeg har et sæt kolonner, der giver mening for mig, og min kollega ved siden af har nogle andre kolonner. På den måde, så kan vi tilpasse det præcis det, man gerne vil. Og det er egentlig bare, som sagt, højreklik til tilføje kolonnen, og så kan det være, at det var valuta, var der vist allerede. Men ellers så ligger den her som mulighed. Skal vi have den på, skal vi ikke have den på. Når man arbejder de her lister, så er de næsten altid sorteret ned på en eller anden måde. Det er de åbne ordre, det er de aktive debitorer, det er de aktive varer. Det er sådan et yderfilter, som ligger på. Det kan man se, hvis man kigger hernede i bunden, og der er faktisk et filter med de aktive. Der kan man vælge at se de arkiverede i stedet for, så ser vi vores ene arkiverede kunde, eller gå tilbage til de aktive. Inden for den kasse, så sidder vi og kan arbejde med, at man bare filtrerer. Og det gør man egentlig bare ved at skrive noget her i listen, så sorterer den ned allerede. Eller man kan gå herop i den linje oppe i toppen, der er sådan en søgelinje, og sige, at jeg vil gerne have enten advokat, eller jeg vil have mailer, eller have noget andet. Gerne have dem, der hedder noget i Danmark. Det var heller ikke så mange, der gjorde. Eller det kan være, at jeg kun vil have dem, der hedder over 100 kroner i saldo. Og så kan jeg sortere frem og tilbage i det. Når jeg gør det her, så kan jeg se hernede i bunden, at der bliver bygget et filter. Det vil sige, at jeg ser, at navnet skal indeholde ad, og saldo skal være større end 100. Her kan jeg også fjerne dem igen nemt. Jeg kan også bare gå op og fjerne den op i listen op, men hvis jeg lige vil fjerne enten bare midlertidigt slå det fra, eller jeg vil gerne fjerne den ene halvdel, så kan jeg simpelthen krydse dem væk hernede. Jeg kan selvfølgelig også helt klassisk som i Excel bare klikke på overskrifterne her for at sortere det. Og jeg kan også i klassisk som i Excel klikke her på det her lille filter, for at få de valgmuligheder, som er i spil. Det vil sige, at jeg kan trykke på den der, så svarer det til at skrive 2950. Det er sådan de meget gængse måder, som man egentlig også næsten vil forestille sig, der var her, og som vi alle sammen kender fra Excel og tilsvarende. Og når jeg nu har sagt Excel 4 gange, så betyder det selvfølgelig også, at man kan bare trykke på knappen heroppe til Excel, så skubber vi tabellen, som den ser ud lige nu, til Excel, og så kan man arbejde videre med den der. Det er enormt nemt og hurtigt at bare lige drøne over og arbejde videre med den her. Som en sidste mulighed her, så kan man også gruppere og summere. Som udgangspunkt ligger det i, at man højreklikker heroppe og siger, vi fjerner måske lige vores filter, sådan så vi har den fulde adgang, og så siger vi gruppere efter heroppe. Det er noget af det, der vil blive gennemgået i en mere avanceret video på et senere tidspunkt, men det er i hvert fald noget af det, man kan, og noget af det, som gør det her som et rigtig effektivt værktøj at arbejde med den her tabel. Bemærk, at den her tabel, den er zebra-stribet, det vil sige, at den er skrivebeskyttet. Hvis det nu var åben for redigering, hvilket de er, når vi fx går ind på et ordrekort senere, så vil linjerne være meget mere hvide, når vi kigger i dem her. Og så kan man altså rette i dem direkte, som du kan se her. Så er det muligt at rette direkte her ud oversigten. Det er et stærkt værktøj, men pas lige på, fordi det gør, at hvis man tror, man søger ved at skrive her, så gør man det absolut ikke. Et sidste ting omkring tabeller, det er sådan set, at store tabeller, for nu kan vi jo sidde og se her, der var 182 her, og hvis jeg hoppede i varerne, tror jeg det var, der var også en lille smule mere, men det er ikke ret mange. Der var 75, det var ikke engang mange. Hvis vi kommer til at arbejde med store tabeller, og der har jeg selvfølgelig lige tilberedt et lille eksempel på her om bagved. Hvis vi kommer til at arbejde med store tabeller, som vi gør her, når det er en vareskygge hos en kunde, der kan være rigtig mange poster, så loader vi kun de første 1000. Det vil sige, hvis man kigger hernede i hjørnet, der står 1000, så betyder det, at vi arbejder med noget, hvor ikke vi har hentet alle data. Så giver det jo ikke mening at begynde at sortere dem i størrelsesorden eller andet, fordi det er jo ikke det fulde sæt, vi er fat i. Det er også derfor, en del af knapperne er faktisk ikke tilgængelige. Man kan ikke gruppere, man kan ikke summere.
Man skal lige sortere ned til en lidt mindre mængde. Det kunne være, at man gerne vil have fuge. Så hopper vi ned, så er der 554, og så kan vi selvfølgelig gøre alle de ting, vi plejer at kunne. Vi kan summere, gruppere og bruge det til noget fornuftigt. Men husk lige, hvis ikke du er nede i under 1000, så har du altså ikke det hele sæt, hvis der står 1000 nede i hjørnet. Hvis jeg prøver at søge efter bold her, det kunne jeg så ikke finde at stave til, jeg prøver lige en gang til. Hvis jeg søger efter bold, så står der stadigvæk 1000. Det vil sige, at jeg har jo ikke det fulde sæt endnu. Jeg kan egentlig ikke bruge det til sådan rigtig meget. Men en ting, jeg dog kan gøre, det er, at jeg lige kan drøne herop og sige, at jeg vil faktisk godt se dem alle sammen. Jeg kan godt sige det først 10.000. Så loader vi fra serveren det fulde sæt, eller i hvert fald op til 10.000. Der var 2511 noget bold. Dem har jeg loadet nu. Og så kan jeg begynde igen at gruppere og sortere og filtrere, for nu har jeg jo det fulde sæt. Nu har jeg et fuldt sæt at arbejde med, nu arbejder jeg ikke kun lige på et hjørne. Vær opmærksom på store tabeller, de kan altså godt snyde. Det er det, man lige skal være vågen på her. Og det er simpelthen for, at man drukner i, hvis man vil hente 80.000 poster hver gang man skal kigge på en vare. Men store tabeller kan snyde. Sørg for at komme ned under 1000, eller sørg for at hente dem alle sammen. Så er vi klar til at gøre det. Og med det sagt, så lad os springe tilbage til det almindelige brug her, og så sige, jamen hvad nu, når vi skal oprette poster? Det er jo en anden klassisk ting, man skal gøre. Jeg lukker lige nogle af de her faner ned, så vi ikke har alt for meget rod. Hvis vi her i debitoversigten bare skal oprette en post, så er den nemmeste måde, det er at trykke på vores ven her, ny linje. Den kommer med en formular her, hvor vi kan oprette noget. Man kan selvfølgelig bare skrive, at han hedder Peter, eller han hedder Søren, og han har et andet postnummer, adresse, ting og sager. Men det er også sådan ret nemt, at hvis man egentlig har et CVR-nummer, og det er en dansk debitor eller kreditor, så er det bare at taste den. Jeg kommer nok lige til for meget på, sådan der. Så slår vi op i CVR-registeret og henter de friske data på den her. Jeg vil selvfølgelig også stadigvæk kunne gå ind her og kunne vælge en valuta eller skrive et søgenavn. Det kan være, den skulle hedde KB. Og så siger jeg gem åben, så springer vi direkte ind på posten, der nu er oprettet. Man kunne have sat en profil på. Det har jeg ikke gjort her, men hvis man havde brugt en profil og arbejdet med en profil, så kunne den jo have sat bogføringsgrupper, betalingsbetingelser og alt muligt andet godt. Det har jeg ikke her. Derfor må jeg springe over og lige sikre mig, at jeg får sat bogføringsgrupper og betalingsbetingelser. De står med rødt, de er krævet. Jeg ville have fået en fejl, når jeg prøvede at lukke, men jeg sætter dem lige ind her og siger, at det er gruppe 1, og det er for øvrigt den, der hedder efter løbende måned 60. Jeg kan enten gøre sådan her og vælge dem. Jeg kan egentlig også bare skrive 60 her. Så kommer vi op og søger blandt alle dem, som har det med 60, og så kan jeg vælge den rigtige. Og det gælder alle dem med de her små pile. Det er opslag til andre tabeller. Det vil sige, at vi kan hver eneste gang igen enten skrive dem eller slå dem op. Dem, som er almindelig tekst, det er selvfølgelig almindelig tekst, men dem med pilene, de fungerer på den måde. En anden ting, vi kan her på skærmbilledet, det er, at alle de her små ikoner her, der er mail, der er web, der er telefon, den hopper direkte hen i mailprogram, hen i browser osv. for at gøre de her ting. På adressen er der også sat sådan, at man kan gå direkte hen og få vist adressen over på Google Maps. De her er til indtastning af adresser. Det vil sige, hvis jeg nu for eksempel skulle have fat i en adresse et andet sted, jamen så kunne jeg gå direkte hen og sige, at det skulle for eksempel være, hvis jeg gør det her på firmanavne, så er det hele firmaet, jeg skal slå op. Men hvis jeg nu søger Danmarks Radio, det er syd, der, så slår den op i begge felter, der slår både navn og adresse op. Hvis jeg lige går tilbage til os selv, så kommer vi ind her. Og hvis jeg så her går ind og siger, at jeg kun vil slå op ned på adressen, så havde vi tidligere en adresse, der hed Gyngehusvej. Det kan jo være, at man skal have en leveringsadresse, som ikke er firmaet selv. Så det er muligt at slå op enten hele firmaet eller den enkelte adresse. Og det er Google Maps, vi slår op i begge tilfælde. Det er også muligt at gå op og skrive et andet CVR-nummer, så laver vi også et frisk opslag på, hvor den kommer fra. Det er sådan umiddelbart søgning og vedligeholdt af data her på et stamkort. Hvis vi så hopper hen i vores salgsoversigt og skal lave en ordre, så foregår det jo på fuldstændig samme måde. Vi trykker der for at lave en ny ordre. Igen, der er en lille pil på, så vi kan enten taste vores kundenummer. Nu så jeg ikke, om vi kom til 53 eller 54, eller hvad vi gjorde, men jeg kan jo også bare skrive sådan her. Så slår den op og siger, jamen det her det er de kunder, vi har. Hov, det var ham på Gyngehusvej, vi skal have fat i. Jeg dobbeltklikker på ham. Jeg siger gem åben. Nu kommer jeg igen direkte ind på et ordrekort. Her kan jeg jo selvfølgelig arbejde videre. Jeg kan skrive, at det er PO 4550. Det blev det ikke 4520, 4550. Og kontaktperson attention, det er for Peter.
Så kan jeg gå ned og skrive varenummer på hernede. Det her er en tom tabel, det vil sige, at den er ikke skrivebeskyttet. Det vil sige, at jeg behøver altså ikke at trykke plus for at lave noget her. Jeg kan bare direkte søge. Jeg har en vare 14. Godt være færdig. Der fritekst-søger vi på alle varerne, og der er nogen her, der hedder noget med 14. Der er mange, der hedder noget med vare. Den øverste er med, fordi den hedder vare her, og så står der faktisk 14 herovre i disponibel antal. Men det er selvfølgelig den, der jeg vil være færdig. Jeg tager 500 af dem. Så får jeg at vide, at mit DB er for lavt på den vare. Ja, okay, det må jeg også leve med. Det kan vi nok ikke gøre noget ved her. Jeg kunne også direkte have skrevet et varenummer her. Og så er den også bare slået op. Nu har jeg sådan set lavet mig en ordre på de her linjer. Lige en enkelt ting om sortering her. Selvfølgelig kan vi igen sortere. Det kan vi i anden tabeller. Men sorteringen i en salgsordre er som udgangspunkt indtastningsordningen, fordi det er den samme ordre, der bruges hen til fakturen. Så det vil sige, hvis jeg nu havde givet her og sat mig ned og skrive en lille overskrift på, der hedder hus 4, og jeg havde måske skrevet en anden overskrift heroppe, der hedder hus 1, og så skal vi måske hernede have nogle flere 14'eren. Sådan der. Den kategorisering, jeg laver her med overskrifter på alle de her ting, dem holder vi jo fast i, når vi laver en følgeseddel. Vi holder fast i den, når vi laver en faktura. Vi holder fast i den, når vi laver en ordrebekræftelse. Lige præcis, pluksedlen kommer ud i lokationsrækkefølge, så den er nemmere at gå ud og finde ud på lageret. Men de øvrige ting, de kommer selvfølgelig her i rækkefølgen, og det vil sige, man kan godt sortere det, men man skal lige være opmærksom på, at det er altså indtastningsordren, der jo er basalt, når vi går videre på noget andet. Men ellers så fungerer det her på samme måde. Man kan som sagt både gå heroppe i toppen og vælge felter, og man kan skrive hernede i bunden. Når vi er udfyldt færdigt her, så er vi jo egentlig klar til at gå videre. Og der vil jeg så komme hen til det sidste punkt, jeg har med i vores lille gennemgang her. Det er nemlig udskrifter. Jeg vil jo her kunne udskrive en ordrebekræftelse. Den drøner jeg hen på her. Der ses jo, der er en håndfuld knapper nede i bunden til forskellige former for print. Man kan også her oppe i toppen se, hvad printer det er, vi er fat i. Det er sådan, at på en ordrebekræftelse, så er det sådan set meget nemt. Den skal jo normalt bare enten udskrives, eller også skal den skubbes op i en e-mail, hvor at printet kommer med som en vedhæftet pdf. Så jeg kan skrive, kære kunde, tak for ordren. Det var fantastisk dejligt at snakke med dig. Ha' en fantastisk dag. Eller noget af retning. Det er det, vi har hernede. Vi har, at man kan få et preview af ordren. Sæt sådan her ud. Og vi kunne også få den samme direkte op i en pdf. Og så sætter den sådan her ud. Hvis jeg går over på den, der hedder automatik, så betyder det, at vi springer over og tager det, som er sat op som standard for den her udskrift. Det er mest fakturer, men det kunne også være ordrebekræftelser. Hvor vi siger, at hver eneste faktura, vi sender, hvis kunden har et GLN-nummer i anden-nummer, så skal der en e-faktura sted. Hvis kunden har en e-mailadresse, så skal der en pdf-faktura. Hvis ikke kunden har det, så skal der printes, og før skal vi altid have en kopi ned til vores eget lager, ned på vores egen printer eller vores eget arkiv-e-mail. Så nu sætter man op i standard. Og så uanset hvem der fakturerer, så skal de ikke tænke, de skal ikke vide, at kunde A skal have på en måde, kunde B skal have på en anden måde. De skal bare trykke fakturere automatik, og så gør den det rigtigt. Og det samme her med en ordrebekræftelse. Hvis vi nu havde sagt, at sælgeren skulle altid have en kopi, og det skulle kunden, og det skulle vores juridiske afdeling også, så er det vigtigt, at man lige bruger automatik her, fordi så gør den det rigtige. Hvor at hvis jeg bruger de andre, så er det mig, der bestemmer. Det vil sige, at jeg siger, jamen jeg vil bare se den her. Der skal ikke sendes til nogen. Jeg skal bare se pdf'en, fordi så kan jeg forholde mig til, om det nu er rigtigt eller forkert. Men i hvert fald så skulle det gerne være meget, meget nemt at komme direkte fra det her print, direkte hen til de her ting til at få det bekræftet til kunden. Nu har vi bekræftet ordren. Som udgangspunkt ville vi jo så forvente, at vi på et tidspunkt leverede den ud på lageret og sagde, at nu havde vi rent faktisk leveret alle varerne. Så den ser sådan her ud, hvorefter vi kunne fakturere den. Vi får det at vide, at vi skal lige passe på. Vi tjener ikke så meget på den, som vi burde gøre. Det ser vi okay til. Og så er den ellers faktureret og sendt afsted. Så på den måde, så er vi meget hurtigt igennem programmet her, og det skulle gerne være rimelig intuitivt i brug. Det er i hvert fald vores håb. Så ja, kig på det, brug det, kom med spørgsmål. Jeg vil gerne afslutte den her umiddelbare introduktion til GiveBalance-klient. Som altid, så hvis du har spørgsmål, ris, ros, kommentarer, så send den til mig. Jeg sender den til vores supportmail. Tak fordi du så med.